udelukkende investeringer i fysiske håndgribende, en tavle, en bygning, sådan nogle investeringer. Det er ikke, der kan du snakke, altså i det der tilfælde, så kan du kaste ned noget opsparing. Ja, det vil du sagtens få. Men i lukket økonomi, der er det kun håndgribende ting. Ja, lige præcis. Investeringer er kun håndgribende ting. Yes. Men nu har vi selvfølgelig, nu har vi en I1. Jamen til den her I1, der har vi ligevægt til den, der hedder Y1. Og igen, til den her Y2, der har vi ligevægt til den, der hedder Y2. Bemærk, at I1 er større end Y2. Ikke? Hvis vi så prøver at trække det over, og vi sætter I opad nu. Her har vi efterspørgsel opad. Det var det, vi havde over i Kina. Så det er efterspørgsel. Vi vil finde ud af, hvornår vores udbud ligner efterspørgsel. Men hvis vi prøver at trække det over og siger, jamen nu har vi nogle I'er med nogle Y'er, hvor der er ligevægt. Hvis vi prøver at hive dem over i en anden graf, som hedder det, med renten opad og produktionen udad, så smider vi vores Y over, og vi sætter vores I'er ind i 1 og I2, og så får vi først et punkt, et andet punkt,